Goddag. Jeg kommer fra Salgspiloterne, og jeg hedder Tony Evald Clausen. Og det her lille indlæg handler om at sælge at hjælpe. Det er langt fra alle, der 100% forstår, hvad vi mener. Nogen tror faktisk, vi mener, at vi skal hjælpe kunden til vores produkt. Og det er en misforståelse, for det er faktisk ikke det, vi mente. Det, vi mente, er, at sælge er at hjælpe kunden til et valg. Fordi selv den største fjende i salget, det er, hvis vi tror, at det er nok, at vi bare hjælper kunden til at forstå vores produkt. Nej, vi skal hjælpe kunden til at tage et klart valg om, hvad kunden gerne vil. Så når vi siger, at sælge er at hjælpe, så mener vi, at sælge er at hjælpe kunden til et klart valg. Et klart ja, et klart nej, en klar idé om, hvad de gerne vil. Langt de fleste salg, der aldrig bliver sådan noget, har ikke nødvendigvis noget med sælgeren, eller med sælgerens produkt, eller med prisen at gøre. Det er det, vi gerne vil fortælle os selv, os sælgere. Vi vil gerne fortælle os selv, at det var mig, der fejlede, fordi vi tror, at salg er præsentationsteknik. Salg er i virkeligheden et ønske om transaktion. Det vil sige, at vi har noget overskud, som vi skal dele med nogle andre, der har noget underskud, altså det vi kalder kunder. Så hvad er salg? Essensen af salg er jo, at vi hjælper hinanden til det, vi har i underskud med det, vi har i overskud. Så du har et produkt, det har du så meget af, at du sælger af det, og kunden har ikke et produkt, eller har ikke en løsning, eller har ikke det, de gerne vil have, og det er deres underskud. Så nu er ægte salg faktisk at hjælpe hinanden til hinandens overskud. Det vil sige, at hvis du har et underskud af viden om salg, så kan jeg dække det i salgspiloterne. Omvendt så har jeg mere eller mindre latent underskud på min kassekredit, så vi bytter, du får noget af min viden. Ja, lige nu får du det jo gratis, men hvis vi forestiller sig, at du var kunde i salgspiloterne, så vil du få noget af viden og nogle metoder, og det dækker du så mit underskud med de penge, så vi bytter. Det er en transaktion. Så forestil dig nu, at du havde masser af bier og bistader, og jeg havde masser af køer og mælk. Jeg havde mere mælk, end jeg kunne drikke, og du havde mere honning, end du kunne spise. Lad os nu sige, at du havde oplevelsen af, at du godt kunne bruge noget mælk, og jeg omvendt havde oplevelsen af, at jeg godt kunne bruge noget honning. Hvad gør vi så? Ja, vi bytter selvfølgelig. Du får noget af mit mælk, jeg får noget af dit honning. Og så sker der noget magisk. Så sker der det, at du tager et valg, vil du have noget af mit mælk, og jeg tager et valg, vil jeg have noget af dit honning. Og så bliver det en ligeværdig transaktion. Jeg har altså hjulpet dig, og du har hjulpet dig, mig til at tage et klart valg. Vil vi bytte vores produkter? Vil vi bytte, oftest er det jo med et produkt eller en ydelse op mod penge, men penge er jo sådan set bare et udtryk for energi. Det kan vi, penge i sig selv kan vi ikke bruge til noget, vi kan bruge det til at købe noget for. Så det er meget vigtigt, at du forstår, at når vi siger, at sælge er at hjælpe i salgspiloterne, så mener vi konkret, at sælge er at hjælpe kunden til et klart valg. Ja, jeg vil gerne, ikke nødvendigt købe dit produkt, men jeg vil gerne købe noget, eller jeg vil gerne have den her forstyrrelse, det er jo at købe noget, man aldrig har købt før. Så at sælge er at hjælpe til et klart valg, hvor vi har en ligeværdig transaktion, hvor det er svært at se forskel på, hvem der har fået mest ud af handlen. Er det dig, eller er det kunden? Traditionelt salg har kun fokus på sælgeren og sælgerens budget, og sælgeren skal opnå det. Og det vi taler om, det er, at vi skal sætte os ud over vores egen behov, kigge på kunden og hjælpe kunden til at tage et klart valg. Er du overhovedet parat til at gøre noget andet, end det du gør i dag? Og er du det, jamen så er mit produkt en del af det. Men produktpræsentationen kommer først efter, at vi har hjulpet kunden til et klart valg. Jeg håber meget, at den her lille videoblog har hjulpet dig i hvert fald til sådan at få et lille indblik i, at vi skal gå til kunderne på en lidt anden måde, end at vi skal fortælle kunderne alt det, de får ud af at købe af os. Og at vi i opstarten af vores interaktion med kunden faktisk kan have mere fokus på, om kunden har taget et valg om at købe noget nyt. Ikke nødvendigvis dit produkt, men om at købe noget nyt i det hele taget. Og hjælpe dem til at forstå alt det, der sker, når man køber noget nyt. Rigtig god fornøjelse derude i salgets virkelighed, hvor vi hjælper kunden til et valg.